Hopla! Den er helt tom. Gå lidt frem og vise. Ja, gå helt frem. Tror jeg. Den er helt tom, hat. I må godt røre ved den. Jeg prøver lige at gå ind og røre ved den. Asger skal lige prøve at røre. Det kunne jeg godt lige tænke mig at prøve. Den er med tom. Det er en hat. Det er en hat. Er den helt tom, I er sikker? Ja, Må vi høre en trylleformular så? Hvor er staven? Jeg synes, de virker dejligt roligt. Det er rutinen jo. 1, 2, 3. Nu! Nej! Ja, så har Det er vi også 3 flot. lige kommer herud. Lige hvad? Tillykke, ja. Den magiske hund. Hvad er det? En lille magic stik. Og så vil jeg sætte den ind i øret på dig her. Uha. Uha. Lad være med det. Det er da godt nok svært at få ind. Åh. Uha. Er der slet ikke en ørevoks på? Jo, det var her kommer et lille hurtigt trick lige hvad. Hvem har siddet der? Var det Stenstol? Det var to der. Jørge, kom Jeg her. går væk. Kom her, Jørge. Lige hvad, kan du prøve at stille dig herovre? Kom her, så skal du gøre sådan her. Læg dig. Men ikke nu. Det er sådan, Martin han redder sig øl, når han er fattig studerende. Åh! Jeg vil lige have en stærk ind. Rigtig skåleri. Det var tilbage. Der var mere kraft i. Det sidste, det var uhyggeligt. Der var mere kraft i, end vi regnede med, Den er tung. Er det noget med Europas stærkeste pige der? tror jeg. Den er tung. Hold. Det skulle ligesom at være hjemme ved Anne og Sten, det her. Ja. Oha. Ja, vil du? Jeg kan sgu ikke. Jeg kan ikke løfte den. Det er noget for dig måske. Det har vi altså ikke set før, det her. Hun kan heller ikke. Alligevel kan jeg heller ikke. Det er panserjern. Lad os nu på tæerne. Der var meget stille, Uha. kan jeg godt sige. Det er jo grunden til, at vi er her igen. Ja. Ja. Spændingsnummer, det er jo ikke. Det er deres topnummer. Det er simpelthen uhyggeligt. Nu lige om lidt, så Det er topnummer. lige være mere. Hvis du vil stille dig her, så vil vi nu trylle lige være væk. Nej, Jokke hjælper. det er farligt. Vi kommer til at savne hende. Nej. Kom igen. Sådan, så har vi. Fantastisk trylleshow. Fantastisk. Så. Vi skal have to med skæg på. Vi stiller herovre på scenen. Hold kæft, det er godt. De der skæg, den er hjemme. Det er godt lige. Den er lige i skægget. Tak skal I have. Martin, det... Sådan der. Er du klar? Det er de store ærmer, jeg har fået på i dag. Ja. Hey. Så er det slut. Det kører meget.